Er det ikke en god udsigt? Jo, oh, det er rigtig super. Ah! Hvad? Nej! Hvad? Jeg ved ikke, hvordan det skete. Hvad i alverden er det der for noget? Det har jeg da ikke set før. Eller jo, det er jo edderkopspind. Det er ligesom det, vi har så meget indenfor. Og så er vi af det. Okay. Det er nok nogle edderkopper, der har tabt det her. Mærkeligt. Undskyld, fru edderkop. Her får du dit edderkopspind. Det var da godt nok... Hvad? Hvad skal du sådan? Hatter, der bliver jeg godt nok forskrækket nu. Det gjorde jeg også. Er du klar over, at jeg faldt ned af en... 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38 meter høj bygning. Og så landede vi det her overlede. Det er helt vildt. Hvad skal vi så nu? Nå, hold da op. Nå, ved du hvad, vi skulle til at rydde op. Ja. Fjerne alt det der, eller det ved jeg ikke, blev vi færdige med at rydde op? Nej, det gjorde vi ikke. Nej. Jeg tror ikke, vi behøver at rydde op hernede. Ja, det ved jeg ikke, det ville være meget rart at få det der væk. Vil ja, det? Men vi går jo ikke ind i det. Det er meget tydeligt, ja, at vi skal ikke. Vi skal have det andet væk først. Ja. Det er sådan, skal vi måske spille lidt musik? Musik? Oh. Nå ja. Det vil jeg fandt. Hvad har du fundet? Ja. Hey. Og tak. Hvorfor lå de her? Så kan vi fjerne alt det der. Vi har det fint nok med musik. Vi skal ikke spille vores svær på det der. Kan vi ikke det? Nej. Ja. Skal vi længere? Jeg synes, det er rullet op nok. Hvad er det, jeg tager til det her væk? Det skal du lade være med. Og du må lade være med at falde ud igen. Ja. Måske skal vi bare lige lade spændes ved at blive dernede. Ja. Skal vi ikke det? Jo. Det er sådan, ligesom hvis der kommer til at falde ned igen. Nej. Kan du så komme ind? Jeg vil få hjertestop. Gør du? Bare roligt. Denne gang har jeg fået... Jeg synes, jeg har ikke min klistersko. Den har jeg kun derhjemme. Hvad er der mere at gøre rent? Kom! Kigge lidt i ørkenbyen. Hvad? Så gik vi tvær i stykker. Det kan stadigvæk holde til en masse. Åh, der er også noget her. Kan du tage det? Til hvad? Det her henne ved døren. Oh ja, kom. Sådan. Så er det, jeg kunne hoppe op og sidde fast i det. Så er jeg pænt og rent. Pænt og rent. Altså, da det var, de var uopdagelsesrejsende, havde de så engler? Ja, det er godt nok nogle mærkelige malerier, er det ikke det? Et kranje med blomster. Og en et eller andet. En med tre hoveder. Et eller andet. Nå, har vi fået kigget det hele igennem? Ja. Hvad skal vi se nu? Der er et maleri. Det er, hvor vi har sovet. En eller anden, der går. Nej, eller bag. Hvad er det, han laver? Det ved jeg faktisk ikke. For at være helt anden, så ligner det Mario. Nej, ham kender jeg ikke. It's me, Mario! Hvad? Jeg har fundet noget. Hvad? Ja.
Wow. Okay. Der er altid nogen, der står og går rundt der, hvor jeg nattevagt. Helt ærligt. Hvad